Kæft hvor fedt vi bare kører, Tim. Det er jeg vild med. Jamen, velkommen til Blomster Fandango. Skal du til at sige? I dag på køkken Fandango skal vi lave noget med dem her. Det er sommer i Danmark, forår i Danmark. Og det betyder, at der er hymose. Like so. All over. Og der vil jeg bare lige give et lille fif til, hvordan man kan lave noget, der sådan er nemt at have med at gøre. Det er sjovt, at jeg kun laver ting, der er nemme. Men sådan er det. Og så er det meget mega fedt, at man kan gemme det her, og så kan man bruge det til vinter, når det er koldt, og man er sur og alt sådan noget halløj. En hybenrose, sådan sirups ting, man kan gå og hygge sig med. Og det er sådan rimeligt til, at man gør. Vi kører halv vand, halv sukker. Så her tager jeg 800 gram vand. Og 1600 alt i alt. Hold kæft, mand. Det passer lige. De to ting, dem koger vi sammen. Sådan rimelig til at med at gøre, ikke? Allerede der. Alle kan være med. Så skal det egentlig bare op og koge, og så hælder vi det ned over de her blomster. Der kan man så selv, hvis man nu har lyst, så kan man jo bare lave det i den her. Og det er jo så fint. Jeg tænkte bare, det kunne være meget hyggeligt at lave det i den her. Så kan man sætte sine børn eller et eller andet til at stå og putte roser ned i sådan en flaske her. Har du kun ét sæt tøj, eller har du bare mange af det samme sæt tøj? Om det bare er på de sidste uger, har du bare haft det samme tøj på? Værs, det her er mit tirsdags sæt. Nej, slap sgu da. Det er fordi, jeg er på vej på ferie, og så filmer vi sgu da bare alle en håndfuld Fandango-shows i dag. Så det er derfor, jeg ikke har skiftet tøj. Det er altså ikke fordi, at det er altså ikke fordi, det er uhygienisk, vil jeg bare sige. Det er bare pisse meget. Ja, det er så vildt. Du ved, når vi nu er i gang, så kan vi lige så godt bare være i gang. Se allerede her, hvor hyggeligt det ser ud. Jeg tror, det passer meget godt, det der. Lige lidt mere. Altså, det smager lige så godt, som det dufter, det her. Og det dufter altså bare fucking godt. Og så tror jeg nærmest, det er lige før, det her det også koger. Det fede ved det her, det er jo så skal det bare stå, lad os sige, lad det stå 48 timer eller et eller andet. Så smager det godt. Men hvis du nu lader det stå en uge, så smager det måske endnu bedre. Så på et eller andet tidspunkt, så vil jeg nok sigte blomsterne fra, og så få det over i en anden dims, en anden flaske eller et eller andet. Eller. Og så til vinter, når du sidder, og det bare er røvhamrende koldt ude foran, og det regner, og din kæreste er gået fra dig, så laver du bare en ordentlig cool vaniljeis, og så hælder det der sirup ud over, ikke? Så er det næsten ligesom om det er sommer. Det er ligesom om, når man står og venter på, at der er noget, der skal koge, så er det ligesom om, at det tager så uendelig lang tid. Men hvis jeg nu bare går et eller andet sted hen nu, så koger det over. Det kan jeg huske, det fik jeg at vide, da jeg var elev. Så spurgte kokken der, ved du, hvornår fløde koger? Og så siger jeg, dumt som jeg var, ja, altså ved 100 grader. Nej, sagde han så. Det koger, når du vender ryggen til. Jeg vil godt anbefale, at man ikke står og koger ting, mens man har sandaler på, ligesom jeg har. Specielt ikke ting med sukker i. Så skal vi egentlig bare hælde herned i. Så det vil se sejt ud, hvis jeg bare kan gøre det, ikke? Jo. Skal jeg ikke bare gøre det? Jo, prøv lige at gøre det. Det er jo ikke sådan en tv. Altså, hvis det nu var sådan en rigtig tv-køkken, så gik jeg ud og hente sådan en trakt, ikke? Ja. Vi prøver. Jeg kan ikke sige noget, mens jeg er alt for fokuseret. Der er noget, der tyder på, at vi skal... Hold kæft, det dufter altså godt. Der er noget, der tyder på, at vi skal have de sidste blomster i. De svinder lidt, når de bliver varme. Man skal selvfølgelig huske at vaske dem her ret godt og sådan noget inden. Det har jeg gjort. Det gør jeg bare i går. Fordi at, der bor både biller og små fluer og alt muligt. Fordi de dufter simpelthen så godt. Og så er det egentlig bare på med ham her. Bada bing. Småkage. Sådan der. Ind i køleskabet med dig. Giv det 2 dage.
Eller giv det til vinter, når du mister din kæreste og skal have den der cool vanillis. Det bestemmer du selv. Men på et eller andet tidspunkt, jeg synes ikke, jeg skal lade være med at lade det stå mere end en uge med dem der i. Få dem sigtet fra, stille og koldt, så kan sagtens holde sig. Det er sgu bare det. Fedt, I så med. Husk at like, husk at subscribe, husk at plukke nogle hylde-moroser, skulle jeg sige. Og få dem på flasker. Moin.